skal lave en opgave om, hvor I ser jer selv om 10 år. Jeg kører en vildeste bil i hele byen. Jeg vil være chef for mit egen firma. Det synes jeg altid, at jeg fortjener med alle de 12-taller, jeg har fået. Jeg skal være den nye Joey Moe. Hun gasser lidt igen. Kan ikke mere. Nu jeg er fuld i alt. Søndag fatter jeg opgivet alt for hende. Men jeg elsker hende så mere end hun elsker mig. Jeg bliver nødt til at gå fra hende. Undskyld. Jeg så det sgu slet ikke. Jo, Sean. We going party. It's your birthday. Måske kun... Jeg kender jer tos lille hemmelighed. Jeg ved, at du er rigtig god til at skrive noder, og du er rigtig god til at rap. Så jeg synes, at vi skal danne et band sammen. Ja, den er god nok for dig. Så tag dig for endelig chancen!